Jamen, velkommen her i Kulturvalget. Jeg skal sige med det samme, at vi har nogle medlemmer med via Teams, og det er jo fordi, at vi har henstillet til, eller præsidiet er henstillet til, at der er nogen, der går på Teams, i stedet for at komme her i lokalet af hensyn til corona med mere. Og jeg skal sige, at vi har Mona Juul på fra Konservative Folkeparti, Mogens Jensen fra Socialdemokratiet, Ellen Trane fra Venstre og Torsten Schack fra Venstre. Og herinde i lokalet, der har vi, værsgo, hvis du lige vil tænde mikrofonen og sige, hvem jeg har, Bjørn Lausten, jeg er medlem af Fødevareudvalget og får lov til at være med i dag i jeres fornemme udvalg. Det lyder fint. Og så er det herovre Christian Pihl, hvis du lige vil sige. Jeg er indsuppleret i Miljø- og Fødevareudvalget, får lov til at være med i dag. Og Erling Bonnesen. Erling Bonnesen, Venstre. Ja. Og på dagsordenen er åbent samråd med kulturministeren og miljøministeren om nationalparker. Der er afsat en team til det, og vi har inviteret Miljø- og Fødevareudvalget til at deltage. Og vi vil gå i gang lige om 2 sekunder. Jeg skal lige sige, at det, som er lidt afgørende, er jo, at vi har kun den time, og det er vi nødt til. Og derfor har vi også henstillet til, at ministerne bruger de 10 minutter, men ikke mere. Altså sådan, at vi har lidt tid til også at kan diskutere. Nu må vi se, hvordan vi får det til at gå, men det skal nok gå alt sammen. Det er jo sådan, at kulturminister og miljøminister skal i dag besvare samrådsspørgsmål H og I, og den, der er blevet sat til at motivere for det, er Erling Bonnesen fra Venstre. Værsgo, prøvet dit. Jamen, tak for det, og jeg skal også forsøge at gøre det effektivt, så vi kan bruge tiden godt. Tak til ministerne for, at vi kunne få begge ministre her ind og få vendt det her. Det er jo en sag, der jo vil udvikle sig til en hel folkesag, som vi oplever det med de her massevis af henvendelser, som at vi får på det. Og et eller andet sted kan man jo sige, desværre kunne det jo se ud til, det håber vi så, vi kan få afværget, men desværre kunne det jo se ud til, at det er på vej til, ikke endnu blevende, men på vej til at kunne blive en hel skandale nærmest. Og det håber vi selvfølgelig, at vi ved et godt samarbejde kan få afværget. Og lad mig sige med det samme, at det handler ikke om, at vi ikke vil gøre noget godt for naturen og biodiversiteten. Det vil vi jo alle sammen. Lad os ligesom få det sat til en side, og det har vi jo også diskuteret på tidligere samråd. Det vil alle gerne gøre. Vi gjorde noget godt, da vi havde en venstreledet regering, og det vil den nuværende regering også gerne fortsætte på. Så det er sådan set også mig med afsæt med respekt for, at vi har begge ministre, der kan supplere godt. En i, kan vi sige, det der jo udspiller sig meget på kultur. Ministerens område i øjeblikket. Og der kan vi også henvise til, at vi jo har haft deputationer her, som jo repræsenterer meget friluftsliv, de forskellige organisationer, som vi har, kommer derude, og at det er jo ikke kun bare nogle små bekymringer, de giver udtryk for. Det tror jeg, alle, der har oplevet, det kan bekræfte, at de er virkelig meget, meget bekymret, og det er virkelig over i den fase med stærk utilfredshed, fordi de føler, at deres aktiviteter simpelthen i, ja, hele eller delvist, kan man sige, bliver slået af banen. Derfor er jeg også meget tilfreds med, at efter vores seneste samråd, hvor jeg direkte opfordrer den miljøministeren til at standse den her proces, få det udskudt, sådan oplever jeg det, at på den efterfølgende melding fra miljøministeren, at der har man sagt, at man udskyder lidt processen i forhold til at skulle få udpeget de konkrete steder nu, fordi man har kigget dybere ned i det, inden at man udpeger så godt for det. Så jeg kan henvise til de her samrådsspørgsmål, som egentlig jo rammer det meget godt. En af dem vil jeg så lige læse op, og det er samrådsspørgsmål H. Netop, at dem er afsat i de 3 deputationer i Kulturvalget den 8. december i år, fra blandt andet Friluftsnetværk Rold Skov, Dansk Orienteringsforbund med henvisning til bilaget, bedes ministeren redegøre for sin holdning til, at regeringens planer om etablering af naturnationalparker vil have store konsekvenser for det lokale idræts- og friluftsliv, som de facto vil umuliggøre deres aktiviteter i de danske skove. Og det har vi jo hørt fra dem, at det er sådan, det forholder sig. Og det andet samrådsspørgsmål I, vil ministeren redegøre for, hvad ministerens rolle i processen vedrørende etablering af natur- og nationalparkerne har været, og hvordan ministeren har sørget for at skabe en inddragende dialog med brugerne i de danske skove, herunder idræts- og friluftsforeninger. Og så vil jeg bare slutte af med også at opfordre meget kraftigt til, at man nu kan forstå jo har udskudt, og så vil have en god proces, fordi vi har alle sammen et ønske om, at vi kan få det her godt på plads, og så forhåbentlig få revideret konceptet
lad os så bare sige, meget kraftigt, sådan at man får tilgodeset de her friluftsorganisationer og deres aktiviteter, for det er der jo ingen af os, der kan leve med, at de ikke kan udfolde deres friluftsaktiviteter, samtidig med, at vi kan gøre noget godt for naturen og biodiversiteten. Så det skulle være motiveringen. Vi ser frem til en lille times god snak på det her. Tak. Tak til Erling Bonnesen. Værsgo til kulturministeren. Tak for det, og tak for indbydelsen til samrådet. Dejligt, vi kunne finde et tidspunkt inden jul. Miljøministeren har jo som bekendt nationalparkerne under sit område, og derfor er det også godt, at vi kan være her begge to. Vi skal altid lytte til foreningslivet og de bekymringer, som vores foreninger rejser. Det kommer jeg også til at gøre i det kommende år, når vi forsøger at lægge arm med de bureaukratiske byrder, foreningslivet er underlagt, og det skal vi også gøre i andre sammenhænge. I forhold til dagens emne i dag, der noterer jeg mig, at Miljøministeriet har den her dialog i forhold til relevante parter herunder foreningslivet. Det er også en inddragende proces, der er i gang, når den konkrete og mere detaljerede udformning af nationalparkerne sker i form af de konkrete projektbeskrivelser og forvaltningsplaner. Og jeg har tillid til, at vi finder den rigtige balance i afvejningen af naturhensyn og hensyn til friluftsliv i forhold til nationalparkerne. Fordi der skal være plads til begge dele. Og det må kunne lade sig gøre, at vi i dialog med hinanden, sådan som vi plejer at kunne det i Danmark, finder en balance, hvor vi både fremmer naturen, biodiversiteten, men selvfølgelig også har plads til et rigt friluftsliv. Det skylder vi vores børn, og det er jeg sikker på, at der lander noget godt på. Det handler om at finde de her lokale løsninger, og det er der faktisk også lagt op til i processen. Det er i øvrigt også mit indtryk, at miljøministeren gør en stor indsats for netop at finde den her rette balance i dialog med partier og interessenter på området. Og med det sagt vil jeg give ordet videre til miljøministeren, så hun kan uddybe de rejste spørgsmål. Tak for ordet. Tak til kulturministeren, så er det miljøministeren. Jamen tak for det, og tak for muligheden for også at tage debatten i kulturudvalget i dag. Vi har jo i Miljø- og Fødevareudvalget haft samråd om naturnationalparker i onsdags, og der er også nogle genganger her i udvalget, men sådan set fint at komme rundt om spørgsmålene. Og jeg vil også lægge ud på samme måde, som jeg gjorde i sidste uge, nemlig med det helt centrale, alvorlige, triste udgangspunkt, at naturen er i krise. FN's naturpanel IPBES, som altså er pendangen til FN's klimapanel IPCC, som vi kender, men altså her på biodiversitet, de har i 2018 konkluderet, at biodiversiteten i Europa er i stærk vedvarende tilbagegang. I Danmarks seneste afrapportering til EU-kommissionen i forhold til habitatdirektivet, der er over halvdelen af de rapporterede arter og ikke mindre end 95% af de rapporterede naturtyper i ugunstig bevaringsstatus. Og det er vores fælles natur, og det er også vores fælles ansvar både at handle på den viden og så at bremse tilbagegangen. Og hvad skal der så til for at give bedre vilkår for naturen og for biodiversiteten? Regeringen og aftalepartierne bag Natur- og Biodiversitetspakken, SF, Radikale, Enhedslisten og Alternativet er enige om, at naturnationalparkerne udgør et vigtigt element i den samlede strategi, som skal bringe Danmarks natur på fod igen. Med naturnationalparkerne der får vi store, selvforvaltende naturområder. Vi bringer vandet tilbage til landskabet. Vi stopper landbrugs- og skovproduktion i de områder, og så skal græsningstrykket for store græssende dyr sikre en større diversitet af naturtyper og levesteder. Så det er alt sammen tiltag, som en række forskere igennem en fælles ekspertudtalelse fra FN's naturpanel IPBES, som jeg nævnte før, har peget på som centrale elementer, der kan bidrage til at vende den negative udvikling for biodiversiteten i Danmark. Når vi bringer store plantædende dyr tilbage til naturen, så er vi samtidig nødt til at sætte hegn op. Hegnet skal forhindre dyrene i at vandre ud på trafikerede veje eller opsøge landmandens marker for at finde føde.
Og det fører mig hen til de bekymringer, jeg bliver præsenteret for i debatten om naturnationalparkerne, nemlig hvad hegnet og udsætningen af dyr får af betydning for den måde, som vi bruger områden på i dag. Først og fremmest vil jeg gerne understrege, at de kommende naturnationalparker tilhøres alle sammen. Der vil være åbent hele døgnet rundt, alle ugens dage, hele året rundt. Den enkelte naturnationalpark skal planlægges og tilpasses ud fra lokale forhold. Og derfor så vil jeg også gerne slå fast også i dag, at der ikke er nogen fast skabelon for, hvordan en naturnationalpark skal se ud. Og der er samme grund heller ikke truffet beslutning om, hvilke dyr eller hvilket hegn, der kommer til at være i de sidste op mod 10 områder. Og jeg kan godt forstå, at der er bekymringer for naturnationalparkerne er noget nyt, og nogle ting vil være anderledes, selvom værktøjerne er velkendte. Og derfor er jeg også glad for, at bekymringerne bliver italesat. Omvendt er det også vigtigt, at debatten ikke stopper ved kritikken, men at vi fortsætter med en konstruktiv dialog, så vi kan finde gode løsninger. Miljøministeriet, Danmarks Naturfredningsforening og Friluftsrådet, vi har sammen indgået en trepartsaftale for at finde gode løsninger for netop friluftslivet, som vi taler om i dag. Der er afsat 5 millioner kroner til hver naturnationalpark til både at sikre og videreudvikle faciliteter. Vi har allerede set flere eksempler på lokale løsninger i de 5 områder, der er udvalgt som kommende naturnationalparker. Bare for at give et par eksempler, i Gribskov og Fussingø vil man for eksempel fortsat kunne køre mountainbike på de etablerede spor, ride en tur eller gå med hunden. I Tranum har Naturstyrelsen foreslået, at der skal etableres en ridesti hele vejen rundt om naturnationalparken, også med etablering af nyt shelter og hestefold, så man kan overnatte med sin hest i naturen. Der kan også være nogle aktiviteter, hvor vi skal finde alternative løsninger uden for området, som det for eksempel er tilfældet med Hundeskoven i Fussingø. Og så er der bekymringen for vores sikkerhed, for de børn og voksne, der skal færdes i områder, hvor der nu bliver udsat store dyr. Og den bekymring tager jeg meget alvorligt. For selvfølgelig skal alle kunne være helt trygge ved at færdes i naturen. Og det er også vigtigt, at vores børn fortsat kan bruge skoven, bruge naturen, klatre i træer, bygge huler, sanse, lære. Og her har vi i fællesskab en formidlingsopgave foran os, både i forhold til alle os voksne, men også i forhold til børnene. For vi skal alle sammen lære, hvordan man opfører sig i områder, hvor der går store dyr frit omkring. Og der er heldigvis mange gode erfaringer at trække på. For eksempel fra Dyrehaven i Jægersborg eller fra Langeland, hvor der er udsat heste. Naturpleje med græssende dyr har i mange år været et vigtigt værktøj til at skabe en mere mangfoldig natur på statens arealer. Og jeg synes, det er ret vigtigt også at sige, at på ca. 38.000 hektar ud af de 210.000 hektar, som Naturstyrelsen i dag forvalter. Ja, der foregår der allerede græsning med forskellige typer af husdyr bag hegn i dag. Og derfor må jeg også sige, at jeg undrer mig noget over Venstres udlægning i starten af motivationen. Det er det, jeg tænker, vi også kan være med til at afklare i dag. Der er hverken tale om en skandale, eller om at man ikke kan komme ud og opleve den fælles natur, men græsning er altså et velkendt værktøj allerede i dag. Og så skal vi huske, at der er tale om meget store områder, de her områder, og at dyr ikke kommer til at være opsøgende, fordi de i udgangspunktet ikke bliver fodret, men skal lave helårsgræsning. Nu er vi så i fuld gang med at udvælge de sidste op mod 10 områder, hvilket der også helt naturligt er stor interesse for, og der er også forståeligt, som jeg sagde, bekymringer omkring, hvad en naturnationalpark i lokalområdet kan betyde for rytteren, for mountainbikeren og for alle os andre. Og derfor er det også så vigtigt for os at høre de lokale stemmer, når vi skal i gang med at udarbejde planerne for de kommende naturnationalparker. Vi har i processen frem mod udvælgelsen af de næste op til 10 nationalparker været i gang med inddragelsen i mange måneder. Den faglige virtuelle konference om naturnationalparker tilbage i juni måned var startskuddet. Her havde alle mulighed for at deltage, og alle kunne efterfølgende komme med deres forslag til, hvor de sidste op mod 10 naturnationalparker skal ligge hen. Vi modtog forslag med ca. 200 forskellige lokaliteter, som siden er kogt ned til 21 mulige placeringer. Der blev i efteråret afholdt lokale naturvandringer i de 21 mulige områder. Her var alle velkomne, og der var plads til lokal debat og lokale input. Der har igennem hele forløbet været nedsat 2 nationale arbejdsgrupper.
I interessentarbejdsgruppen deltager Danmarks Cykelunion, Danmarks Idrætsforbund, Danmarks Jægerforbund, Danmarks Nationalparker, Danmarks Naturfredningsforening, Danmarks Sportsfiskerforbund, Danske Gymnastik- og Idrætsforeninger, Dansk Orienteringsforbund, Dansk Ornitologisk Forening, Dansk Rideforbund, Dansk Skovforening, De Unge Biodiversitetsambassadør, Det Grønne Kontaktudvalg, Den Danske Dyrlægeforening, DOSO, Dyrenes Beskyttelse, Friluftsrådet, Landbrug Fødevare, Spejderne, Verdens Skove og WWF, Verdens Naturfonden. De to arbejdsgrupper er løbende blevet inddraget og vil fortsat også blive inddraget i arbejdet med at etablere de kommende naturnationalparker. Miljøministeriet har samlet tilbagemeldingerne fra forskerne, interessenter, kommuner og fra de lokale naturvandringer, og det vil alt sammen indgå i det videre arbejde frem mod den politiske beslutning om, hvor de sidste op mod 10 naturnationalparker skal placeres. Minister, og det er rigtigt. Bare spørge, at vi har rundt af, fordi at, vi holder os inden for de 10 minutter, der, for at der bliver en debat. Er du ved at runde af? Ja, det er. Vi har valgt, som spørgeren også kom ind på, at tage os ekstra tid til at få set grundigt på alle de input, der er kommet. Vi startede her i december som planlagt, men vi kommer til at fortsætte i det nye år, inden vi i aftalekredsen træffer politisk beslutning. I de områder, der udpeges, vil der ligesom for de første 5 nedsættes lokale projektgrupper, og der skal udarbejdes projektbeskrivelser og forvaltningsplaner, som både skal vendes i de nationale og lokale projektgrupper, inden de skal til politisk drøftelse, og der vil også være en offentlig høring for alle. Så bare for at runde af, der ligger stadig et stort arbejde foran os med masser af dialog, mange drøftelser i lokalområderne. Som jeg nævnte tidligere, så er der ikke lavet konkrete planer endnu for de sidste op mod 10 områder, og det kommer til at ske i dialog med borgere, interessenter og kommuner, så vi kan skabe lokalt forankrede løsninger. Tak for ordet. Tak til ministerne. Og jeg skal lige sige til, fordi nu er der mange, der beder om ordet, men jeg skal bare lige sige, at vi har godt og vel 35 minutter, for vi skal have også afrundingen inden klokken 1, og vi har lovet hinanden, vi er færdige klokken 1. Og det beder jeg så om, at man husker, at det er så kort, som man kan, og også, hvilke minister man stiller spørgsmålene til. Og jeg har en liste forløbig her, som jeg vil gå efter, og vi gør, som vi plejer, altså dem, der er samrådsindkalder, får lov at starte. Værsgo, Allen Bonsen. Tak for det. Jamen allerførst, tak for det, og jeg er tilfreds med, at det er først mig til Miljøministeren, at hvor det jo hittil har forløbet, at jamen, vi har udpeget nu inden jul, hvor det så nu, kan jeg høre, bliver skitseret en eller anden form for proces, så man kan få en bedre høring. Det synes jeg, det er godt, og der vil jeg bare opfordre til, at den så bliver foldet helt ud, sådan at det ikke kun bliver, kan vi så sige, på den sædvanlige måde, at man læser lidt de her høringssvar, og det er igennem, at der nu er kommet, og så kan det være, at man retter lidt i et par småhjørner, og så øvrigt kører det igennem. Det vil jeg meget fraråde. Jeg vil meget anbefale, at man nu får en fuldstændig hel gennemgang. Er det sådan, de kan komme på banen? For det er jo lige præcis det, der er en del af kritikpunktet, hvor vi har hørt fra de forskellige friluftsorganisationer. De har ikke følt sig hørt, de har nærmest følt sig kørt over. Og så til kulturministeren. Jamen det er lige præcis det, jeg har nævnt nu over for miljøministeren. Det er en stærk del af kritikpunktet. Fordi hvis ikke det bliver løst den vej rundt det, så havner problemet over hos kulturministeren. Og så bliver stolen mere varm, den er i øjeblikket. Så hvordan vil man sikre det, så vi kommer godt i mål? Det skal være mit spørgsmål. Så vi får en ordentlig høring, og dermed en reel mulighed for at få en kraftig justering af de her ting. Fordi ministerne. Ja, jamen tak for spørgsmålet. Som udgangspunkt så var det egentlig også det, jeg skitserede her i min indledende besvarelse. Altså, hvordan er det, vi sikrer, at vi dels får handlet på den naturkrise, som vi er midt i, og gør det også med velkendte værktøjer. Værktøjer, som Venstre i øvrigt også selv tidligere har bakket op i hvert fald. Men at vi så også gør det på en måde, hvor vi netop inddrager og finder lokale løsninger. Det er jo præcis det, der er tanken, både med at have etableret de nationale arbejdsgrupper, hvor alle de interessenter, nu gjorde jeg med den ulejlighed også lige at læse dem op, fordi jeg tænker, det er jo også nogle af de interessenter, som I også har haft besøg af her i udvalget, og derfor er det jo vigtigt at vide, at de kontinuerligt er inddraget i det arbejde, der foregår. Og derudover, og ud over det høringsmateriale, der ligger, ja, så for samtlige af de naturnationalparker, der vil være, så bliver der jo også etableret lokale projektgrupper
hvor lokale interessenter så indgår, og hvor man finder de lokale løsninger, og hvor man netop kan pege på, hvordan sikrer vi, at der bliver taget hensyn til præcis de rekreative aktiviteter, der er her. Og noget af det, som jeg har sagt hele vejen igennem, og som jeg kommer til at gentage, og som var en del af det valgløfte, Socialdemokratiet gav, både til naturen, men jo også til danskerne, det var, at vi skulle passe bedre på naturen, men også at give mere spændende naturoplevelser, og det er præcis det, vi kommer til at gøre her. Det er fint. Erling Bonnesen, ønsker du en opfølgning? Ja, tak. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne spørge kulturministeren direkte, om kulturministeren vil sætte sit maksimale fokus på, at der bliver sikret en ny høringsproces i forhold til hele friluftsidrætsorganisationerne, så det ikke kun bliver den her, skal vi kalde lige lille runde, at man kigger på det, der er skrevet, men der kommer en ny reel mulighed for, at de kan komme på banen for at udfylde det koncept, som vi kan høre, så de kan komme på banen og få sikret deres aktiviteter. Det er vigtigt for mig, at kulturministeren giver nærmest en garanti for det. Kulturministeren, værsgo. Mange tak for spørgsmålet. Der skal ikke være nogen tvivl om, at jeg ønsker mig et rigt friluftsliv og et rigt foreningsliv i vores land. Jeg ønsker mig også, at de netop får nye rammer og nye muligheder for naturoplevelser, som der også er lagt ind i konceptet her. Jeg glæder mig derover, som miljøministeren redegør for, at der ovenikøbet er ekstra ressourcer til netop at skabe nye rammer. Uanset om det så er, at dem, der elsker at ride i Tranum, hvor jeg selv er fra, at de får nye shelters og nye ruter, eller om det er noget andet. Og så er jeg øvrigt overlader det trygt til miljøministeren netop at have den her dialog og finde de her lokale løsninger. Og selvfølgelig under en ramme, hvor det ikke er det samme, der passer til hver enkelt område af vores land. Det er forskellige naturområder, det er forskellige lokale kræfter. Og jeg synes, det lyder fornuftigt, at der er en proces, hvor man finder de lokale løsninger, som miljøministeren netop redegør for. Har vi Mona Juul med på Teams. Værsgo, Mona Juul. Tak for det, og tak til ministeren for at stille op her midt i finanslovsbehandling også. Til kulturministeren, hvad har kulturministeren gjort for at sikre friluftslivet i naturnationalparkerne? Hvilke krav og ønsker har ministeren stillet ind til miljøministeren? Det andet spørgsmål, det er, der er jo lidt kamp om pladsen i naturen lige nu. Det er jo det, der er udfordringen. Der skal være orienteringsløb, der skal være hundeluftning, der skal være ridning osv. Har kulturministeren prioritet, og måske sammen med miljøministeren, og har nogle af de prioriteter konsekvenser for, at man ikke skal udsætte store græsser på nogle af områderne? Fordi det er jo så selv stadigvæk en mulighed, en god mulighed mange steder, men det kan også være, at vi ikke skal have det alle steder. Tak. Kulturministeren, værsgo. Tak også til den konservative spørger for at understrege, at det kan give rigtig god mening nogle steder, især for vores natur og biodiversitet, som miljøministeren rigtig fint redegør for, har virkelig brug for et rygsted i den tid, vi er i. Men at det ikke nødvendigvis passer alle steder, og det er jo lige præcis derfor, vi skal have de dialoger, som miljøministeren lægger op til, at vi skal finde de lokale løsninger. Og så vil jeg godt understrege, at vi er én regering, og den proces, der nu er lagt op til med foreningslivet og med friluftslivet, har jeg tillid til, at miljøministeren selvfølgelig mener oprigtigt. Og at vi som regering både har blik for friluftsliv, foreningsliv, men også for naturen, ganske som miljøministeren har redegjort for. Tak for det. Og bare lige for at kort og supplere, tak for spørgsmålet til Mona Juul. Jeg er sådan set meget enig i, at der er rigtig mange, der gerne vil benytte vores natur, og her under coronakrisen har vi jo set endnu flere komme ud i naturen. Vi har aktivt understøttet det, vi har afsat specifikt midler til nye faciliteter, fordi vi gerne vil sikre, at flere, også særligt børn og unge, ligger mit hjerte nær, kommer ud i naturen, fordi vi i dag ved, at de er halvt så meget derude i naturen som deres bedsteforældre. Så det er et klart mål, at vi også får en mere spændende natur at komme ud i, hvor man netop kan se flere arter, hvor vi kan se en natur, som er i fremgang. Og jeg tror også, det er vigtigt i den forbindelse så netop at sige, udover de 15 naturnationalparker ligger der jo 75.000 hektar urørt skov, men samlet set så forventer vi altså, at naturnationalparkerne cirka kommer til at udgøre 11% af Naturstyrelsens arealer. Og det tror jeg også bare er vigtigt at have i baghovedet. Vi kender jo ikke det endelige tal, fordi vi jo ikke
på plads med det hele endnu. Men også bare for at sige, der kommer jo til også at være mange andre arealer, som så skal løfte et andet formål. Men her, der står vi altså klart på FN's anbefalinger. Og måske bare en sidste ting i forhold til det samarbejde, som jeg har med Friluftsrådet, også på daglig basis, og som har været grundlag også for den trepartsaftale, som vi har indgået, så har formanden for Friluftsrådet udtalt om de principper, vi har indgået, og jeg citerer, det er et godt og konstruktivt fundament for lokale løsninger med et mangfoldigt friluftsliv, formidling og gode naturoplevelser i den vildere natur. Vi glæder os til arbejdet og til de nye naturoplevelser, der følger med, citat slut. Så jeg oplever egentlig, at vi har et godt samarbejde. Betyder det så, at der ikke er ting, der skal løses i processen? Nej, præcis som ordføreren også siger, så er det vigtigt med alle de hensyn, der er, at vi har den her dialog. Tak. Kim Valentin, værsgo. Ja, tak for det. I den her sag har jeg sådan en udvidet interesse i det, jeg også er viceborgmester i Gribskov Kommune. Og vi har jo lige været igennem en valgkamp, og der kan jeg fortælle ministerne, at der er ikke tilfredshed, nu er jeg meget venlig her, med at man ødelægger de rekreative muligheder i kommunen uden at blive hørt. Og så ved jeg godt, at minister, jeg ved faktisk ikke, om kulturministeren har været på besøg, men jeg ved, at miljøministeren har været på besøg, men man føler sig ikke hørt. Fordi det, ministeren siger i dag, det er fuldstændig det samme, som ministeren sagde for et år siden, da høringen startede. Der har ikke været nogen udvikling i den måde. Det er i hvert fald det, som man mærker derude. Det vil jeg bare sige. Og der er brug for, at man ikke bare kommer til en høring, og så lytter man. Man skal rent faktisk forstå, hvordan de lokalt føler, at man invaderer deres område. Tisvilde Hegn hedder jo ikke Tisvilde Hegn, fordi der skal være et hegn. Det hedder Tisvilde Hegn, fordi der netop ikke er et fysisk hegn. Det er sådan en del af historien, og det tror jeg simpelthen, at man har glemt. Og det der med at høre, der er en lang liste af høringsparter i det her. Men det her handler jo om at være helt ude der, hvor man bor, og få de lokale interesser med, når man hører. Det er jo det, der skaber resultaterne. Og der har man ikke været. Og det er det, man skal gøre fra nu af, mener jeg. Det er, at man skal gå helt derud og lytte til, hvad er det egentlig, man vil have for et lokalsamfund i Tisvilde og Gribskov Kommune, for den sags skyld jo også Halsnæs, fordi det støder jo også op til. Så er der det her forhold med dyrevelfærd. Nu bor jeg et stenkast fra, et meget langt stenkast, vil jeg så sige, fra Gribskov, men jeg kan dog gå derind i løbet af nogle få minutter. Og hvis jeg går en tur i Gribskov Kommune, eller bedre tager en cykeltur, så kører jeg forbi Andreasen, der har højfjeldskvæg. Hvis jeg ser ind på hans marker og ser en af dyrene, der lider, så skal jeg ringe og sige, hov, der sker et eller andet med det her dyr. Det skal jeg, fordi det står i dyrevelfærdsloven. Lidt længere nede, så holder de heste hos Hansen, og der skal jeg gøre det samme. Men så hvis jeg kører en kilometer ind og ser et lidende dyr, så skal jeg sige, nå nej, det var en undtagelse, fordi det gjorde miljøministeren. Her har vi faktisk en undtagelse fra paragraf 3 i dyrevelfærdsloven, og her behøver jeg sådan set ikke at ringe, fordi der har staten sådan set sagt, de kommer og fodrer dem en gang om dagen, hvis der er nogen, der lider, og hvis de så i virkeligheden lider, og man ikke har set det, så er det også okay, for man har lavet en undtagelse fra dyrevelfærdsloven. Det er sådan set det, der lægges op til. Så er der det her med fritidslivet. Hvis, ja, undskyld, men der er meget på hjertet, og jeg fik ikke ordet sidste gang, så der er mange, jeg taler for rigtig mange her. Så det med fritidslivet, og sige, jamen, man kan godt få lov til at cykle stadigvæk. Der vil jeg bare anbefale, at ministeren tager en cykeltur i Tisvilde Hegn, og så prøver at få en fornemmelse af, når man kommer rundt i sving, og der lige pludselig står en el eller et stort dyr, hvor farligt det så i virkeligheden vil være. Det vil praktisk talt gøre det fuldstændig umuligt at cykle rundt i Tisvilde på den
udmærket mountainbike-rute, der er der. Det er bare en observation, som jeg siger til dig, til ministeren, at det er, er faktisk det, der kommer til at ske derude. Minister. Jamen, tak for det. Og først i forhold til spørgsmålet omkring Gribskov, så er det rigtigt, at jeg har været adskillige gange i Gribskov, både at tale med borgmesteren i Hillerød og i Gribskov omkring tilrettelæggelsen af planerne, starten på dialogprocessen, også været deroppe efterfølgende blandt andet med orienteringsløberne for at tale om, hvordan man sikrer et godt friluftsliv der. Og jeg er helt opmærksom på, at der også har været et ønske om mere tid, og det er jo præcis det, som vi blandt andet også lægger op til nu her, altså grundig tid til at få kigget ned i det materiale, der er blevet sendt ind. Og derfor kan jeg så heller ikke helt genkende den kritik, men det er jo fair, man må gerne være uenig, også i forhold til generelt, om man ønsker det, som vi lægger op til med et historisk løft af dansk natur. Det er jo bare, som jeg sagde også indledningsvis, dels nogle meget klare anbefalinger fra FN's naturpanel, og dels jo også et spørgsmål, om vi i forvejen i dag også har græsne dyr. Så vi skal jo finde nogle måder, hvor vi både sikrer naturen, men netop også de gode, spændende naturoplevelser. Og det er jo der, hvor Naturstyrelsens lokale enheder har haft et samarbejde også med lokale interessenter, for netop at være helt derude, og man siger, hvad er det egentlig for nogle rekreative muligheder, som vi skal sikre fortsat? Hvilke ønsker er der? Hvordan tager vi højde for det i forhold til revidering af det projektforslag, der er ligget? Og det er jo også det, der har været tilfældet i Gribskov. Men bare for at sige, vi har sådan set også lyttet på ønsket om mere tid. Så er der spørgsmål omkring dyrevelfærd. Og der er jeg i hvert fald glad for at kunne udrydde den misforståelse, som jeg kan høre bliver fortalt igen og igen og igen, på trods af, at det sådan set er slået helt fast, at nej, dyrene må ikke sulte i naturnationalparkerne. Nej, dyrene må ikke lide overlast i naturnationalparkerne. Og der, hvor der er dispensationer, der skal Fødevarestyrelsen jo stille lokale, konkrete vilkår. Så dyrene skal have nok føde, ly og læ hele året rundt. Og derfor så er det simpelthen ikke en reel fremlæggelse af det forslag, som der ligger i naturnationalparkerne. Og jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man skubber det foran sig og bliver ved med at udlægge det syn på dyrevelfærd på en forkert måde, fordi der er ikke én politiker, der er ikke ét parti her på Christiansborg, som ikke mener, at vi skal have god dyrevelfærd, og det fremgår sådan set også helt klart af det lovforslag, der ligger. Så på friluftsdelen i forhold til Tisvilde, så er Tisvilde jo et af de områder, som er i spil, det på brutolisten. Jeg var selv deroppe og tage noget af den lokale debat, lytte på nogle af de input, der var oven på naturvandringen, der var deroppe. Og der er jo ikke taget beslutninger endnu. Jeg er meget opmærksom på, at der også der er et aktivt mountainbike-miljø. Og det er jo en af de ting, man så skal forholde sig til konkret der, fordi det er jo noget af det, som fylder rigtig meget rekreativt. Så det er jeg meget opmærksom på. Godt. Kulturministeren har ikke bedt om ordet, så derfor fortsætter vi. Nu tager vi to af gangen, så nu er det Christian Pihl, og derefter jer selv. Men værsgo, Christian Pihl. Tak for det, formand. Det er altid godt at være med i klubben. Derfor kan jeg tilslutte mig dem, der siger, at de har været i Gribskov. Det er nu godt at være 37 år siden, hvor jeg lå rundt om natten i orienteringsløb som kadet ved Hærens Officersskole. Det var en stor oplevelse. Som det er slået fast af både Erling Bonnesen og ministeren, så er alle partier selvfølgelig optaget af at styrke vores biodiversitet. Det er der jo slet ikke nogen uenighed om. Vi er optaget af at styrke naturen. Og her i det her samråd har vi så fokus på adgangen til vores skove, statsskove og de fritidsinteresser, der er knyttet dertil. Det, der er problemet, det er jo, som jeg ser det, at det er et snævert politisk flertal, der har sat sig sammen og aftalt det koncept, der ligger for naturnationalparker. Det er jo indholdet i det, der er det konkrete. Det er i detaljen, djævlen skal findes. Og det er altså snævert politisk flertal. Der var så lidt flere partier, der følte sig fristet til at stemme for L228, lovforslaget, som fulgte op på det. Men det er et snævert koncept uden helhedssyn. Og det er jo det,
der bekymrer folk rundt omkring, at man godt nok har optimeret nogle ting omkring biodiversiteten, men der er andre hensyn, der er tilsidesat. Og derfor er ministeren nødt til at lytte, når vi viderebringer budskabet om, at der har ikke fundet en ordentlig inddragelse af brugere og interessenter sted. Det vidner alle de hundredvis af henvendelser, vi får i øjeblikket jo om. Og det kan godt være, at man har en anden holdning, men virkelighedens verden taler et andet sprog. Og det er jo også spændende, at forskere jo egentlig senest her i det nyeste blad Skoven, som udgives af Dansk Skovforening, jamen der er der jo et par førende forskere, Bent Odgaard og Anne-Marie Klamps, som slår fast, at store græssende dyr faktisk ikke har den afgørende rolle for biodiversiteten, som andre forskere siger. Så de lærer der jo også lidt uenige om det her, og jeg skal ikke gøre mig til talsmand for, hvilke forskere der er ret. Jeg kan bare se, der er delte meninger om, og det er jo de store græssende dyr, som er akilleshælen, når vi taler om adgangen til skovene og fritidsoplevelser, men jo også i forhold til de dyrevelfærdsmæssige ting, der er peget på. Og derfor kan man jo godt sige, at på nogen måde er der jo tale om et eksperiment med naturen, det som regeringen har gang i. Jeg vil gerne spørge kulturministeren helt konkret. Jeg sidder her med en henvendelse fra Dansk Cykelunion, der peger på en række negative konsekvenser. Det er, hvor man peger på, at adgangen til areal vil være forbundet med risiko for angreb fra store græssere. Citat slut. Adgang vil være på eget ansvar, hvilket betyder, at det kan blive ansvarspådragende for en træner eller en ansvarlig ved ulykker. Børn vil ikke fremover kunne færdes alene. Adgang til naturnationalparker kan helt forbydes i længere perioder. Der tillades ikke længere løbsafholdelse, f.eks. mountainbiker. Det er jo nogle helt konkrete bekymringer, der er peget på. Jeg synes ikke, der er givet nogle gode svar. Og derfor vil jeg gerne høre kulturministeren, som jo den minister sat i verden for at tilgodese interesserne for de her oplevelser, med en kommentar på det. Og så er der de her naturvandringer, miljøministeren nævnte, og tak for det. Det synes jeg er en god idé. Jeg var selv med ude i Kompedal Plantage. Men jeg vil gerne spørge konkret, hvilke justeringer af regeringsplaner har disse naturvandringer givet anledning til? For jeg kan i hvert fald bevidne, at der var rigtig mange borgere i Kompedal, der havde konkrete forslag til, hvad der burde ændres. Så det var et konkret spørgsmål. Og så har jeg et andet spørgsmål, det er, har regeringen planer om yderligere inddragelse af kommunalt ejede skove til konceptet for naturnationalparker? En ting er med statsskovene, man nu har taget, men har man også plan om at inddrage de kommunale skove, men det er følgende negative konsekvenser for adgang til naturen med videre. Tak. Tak til Christian Pihl Lorentzen. Jeg skal lige sige generelt til alle dem, der spørger her, at skulle I nu føle, at I ikke forsvarer, eller I vil uddybe, eller hvad I nu vil, så beder vi om, at I lige sender dem på skrift til sekretæren, fordi så får vi dem stillet efterfølgende. Men altså, det er jo helt generelt til alle. Jeg er selv den næste, der har ordet her, og jeg vil sådan set også stille mit spørgsmål til kulturministeren og tage udgangspunkt i det samrådsspørgsmål i, fordi vi har jo haft nogen herinde i kulturvalget fra idrætsorganisationer, som er stærkt bekymret. Og i respekt for dem, der stillede vi så det spørgsmål, der hedder, vil ministeren redegøre for, hvad ministerens rolle i processen vedrørende etableringen af nationalparker har været, og hvordan ministeren har sørget for at skabe en inddragende dialog med brugen af den danske skove, herunder idræts- og fritidsforening. Og derfor vil jeg bare spørge kulturministeren, har kulturministeren i forbindelse med det her holdt nogle møder med idræts- og fritidsforeninger? Bare for, at vi jo får svar på det, som de spurgte os af, fordi de antyder i hvert fald, at de synes ikke, at de havde været inddraget. Det skal jeg slet ikke komme ind på, for det kan også være noget med, hvordan man selv oplever det og sådan noget. Og det andet var, at om ministeren har været ind over noget af det her, eller ministeriet har været ind over det, bare for at stille de spørgsmål, som de stillede os. Værsgo, kulturminister. Mange tak til både Christian Pihl Lorentzen og formanden. Der bliver sagt mange ting. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan svare kortest muligt. Så kan jeg nemlig også lade miljøministeren følge op på de ting, der var direkte der, og måske når vi så hele listen. Det er min klare forståelse på baggrund af alt, hvad jeg har læst og hørt omkring processen og konceptet og det arbejde, der ligger, at langt de fleste friluftsaktiviteter vil kunne fortsætte. Jeg vil godt kvitterer for, at vi har så aktivt et friluftsliv og foreningsliv, at de faktisk melder deres bekymringer ind, især på et tidspunkt i processen, hvor de lokale løsninger stadig er i gang med at blive fundet, så er det jo vigtigt, at vi får de her stemmer i spil. Dejligt, at de gør det. Dejligt, at de tager fat i udvalget. Også forhåbentlig bidrager konstruktivt ind i den proces, der er lagt op til fra miljøministeren. Og det er miljøministerens proces, og det er miljøministeren,
der har lead på både, hvor det skal ligge, og hvordan de lokale løsninger skal være, og selvfølgelig i den proces at få lyttet til de stemmer, der er, og som meget velkommen byder ind med deres perspektiver på, hvordan de ser udfordringerne, men jo også, hvad potentialerne er i det. Så det her, det er en proces, der ligger hos miljøministeren, og det har jeg tillid til. Kulturministeren glemte at svare på, om kulturministeren har haft møder med idræts- og friluftsforeninger. Altså, det har jeg jo løbende som kulturminister, men i forhold til den konkrete udmøntning af, hvordan vi favner deres aktiviteter i regi af de kommende naturnationalparker, der er det miljøministerens proces og miljøministerens møder, og det synes jeg er fornuftigt, fordi så er vi også sikre på, at miljøministeren får alle de rigtig gode input, og ikke kun kulturministeren. Miljøministeren? Godt. Tak for det. Og til Kristian Pihl Lorentzen i forhold til at starte på spørgsmål omkring at være optaget af at styrke naturen. Altså, nu havde vi også lidt af debatten på samrådet i sidste uge, fordi udfordringen er jo, at man kan jo ikke på den ene side sige, jamen vi vil godt hjælpe naturen, vi vil så bare alligevel ikke. Og det er jo lidt de toner, der kommer fra Venstre, og særligt jo Kristian Pihl Lorentzen selv, som både har skrevet indlæg om, at naturkrisen troede man sådan set ikke så meget på, det er så efterfølgende blevet rettet lidt til. Men det er jo den bekymring, der også er derude, hvis man ikke engang lytter til FN's naturpanel, altså tilsvarende IPCC, som man jo ikke begynder at sige, nå jo, men man kan nok også finde nogle andre forskere, som mener noget andet. Altså, der er klimaforandringer, og naturen er under pres, og det er man jo nødt til at handle på. Og der er det præcis FN's naturpanel, som både siger, hvad er egentlig udfordringen, men hvad er også løsningerne? Og det er jo det, som vi har lyttet på og siger, der er det jo både de store naturområder, der skal til. Man skal have mere naturlig hydrologi tilbage. Vi skal stoppe produktionen i de områder, hvor vi gerne vil passe bedre på naturen. Og så skal vi have nogle af de store græsser ude, som har en nøglefunktion, som er helt væk fra meget af det land, som vi har i dag. Så det er jo, fordi vi lytter til FN's naturpanel. Så bliver der sagt et snævert politisk flertal. Altså, vi har jo indgået en finanslovsaftale, præcis som Venstre har gjort i mange af de år, som Venstre har siddet i regering. Der er afsat 888 millioner kroner til ikke alene naturnationalparkerne, men også naturnationalparkerne, også mere urørt skov. Men det er jo et bredt politisk flertal, som står bag lovgivningen i forhold til naturnationalparkerne. Så det er jo sådan set ikke rigtigt, at det er et snævert flertal, fordi jeg er sådan set rigtig glad for, at både Konservative og Liberal Alliance også har valgt at bakke op om den lovgivning, der vi har også lyttet på dem i processen. Det har blandt andet været meget vigtigt også for den konservative ordfører at få evaluering ind omkring dyrevelfærd og andre bestemmelser. Det er jeg sådan set meget enig i, og derfor har det jo været en god proces, som også har styrket den lovgivning, der er. At der så bliver sagt, at det er uden helhedssyn, det er jo netop ikke rigtigt, fordi det skal både tjene til at passe bedre på naturen, men også skabe gode naturoplevelser. I forhold til spørgsmål omkring inddragelse, jamen så er vi jo i fuld gang med det, både generelt på national plan med de arbejdsgrupper, der er, men jo også med alle de mange input, der er kommet nu. Det er præcis dem, vi dykker ned i, og jeg har det ligesom kulturministeren. Hvor er det dejligt, at der er et stærkt foreningsliv, som rigtig gerne vil have børn og unge, aktive voksne med ude i naturen. Det skal vi understøtte. Det er også derfor, vi har afsat 5 millioner kroner til hver naturnationalpark, og derudover ekstra midler, også i forhold til præcis friluftslivet. Så vi vil jo gerne styrke friluftslivet. Og så skal vi jo finde de gode lokale løsninger. Så bliver der spurgt specifikt ind til Kompedal og den naturvandring, der var der. Det er klart, alle de input, der har været på de forskellige naturvandringer, det er jo dem, vi er i gang med at kigge på nu. Og det vil jo have indflydelse på også de lokale løsninger. Dels skal man jo finde ud af, hvor skal områderne være, men jo også, hvad er det så for nogle lokale løsninger, der skal være til stede. Og der vil jeg sige, som jeg er orienteret, så er det Silkeborg Kommune selv, der har meldt Kompedal ind som et muligt område. Og det har vi jo så også lyttet på. Det er så også derfor, at området er på listen. Så til det allersidste spørgsmål omkring inddragelse. Jeg tror, det var det gik på, af kommunale arealer.
Altså, vi har jo kigget på statens arealer. Det er klart, det er både for at handle i overensstemmelse med, at der har vi nogle arealer, hvor vi kan gøre noget mere, hvor vi også burde have gjort noget mere for mange år siden. Nu gør vi noget. Vi har også klart sagt, at vi vil godt skabe rammerne for, at man på private og kommunale arealer kan gøre noget tilsvarende. Det er vi i gang med at kigge på. Det vil jo i så fald være en privat og en kommunal beslutning, hvorvidt og hvordan man vil gøre det, men vi er i gang med at kigge på rammerne for at kunne gøre det. Tak. Tak for det. Nu vil jeg sige både til spørgerne og til ministerne, altså til alle, der er herinde, at de to samrådsspørgsmål går jo på, hvis I læser dem, meget idræts- og friluftsforeningernes aktiviteter og deres adgang. Og derfor jeg vil henstille til, at vi også i respekt for dem koncentrerer vores spørgsmål om det nu. Jeg kan godt genkende debatten, for jeg sidder jo også i Miljø- og Fødevareudvalget, og jeg kan godt høre, at vi kan diskutere længe om det her, men jeg beder bare om, at også med respekt for idrætsforeningerne, at det er deres sag, som de kommer ind med, at det er den, vi bruger tid på. Og det er jeg sikker på, at vi alle sammen gør. Vi tager tre nu spørgsmål ad gangen. Den første bliver Mona Juul. Værsgo, Mona. Tak for det. Tak for muligheden for lige at følge op. Som jeg forstod det på kulturministeren, så har man ikke lavet en decideret prioritering af, hvad for nogle aktiviteter man vælger vigtigst. Som jeg forstår det, er det netop en lokal borgerinddragelse, der skal til for at finde ud af, hvordan får man gjort det fornuftigt, det enkelte område. Det kunne jeg godt tænke mig lige at få bekræftet. Og så vil jeg gerne høre miljøministeren uddybe, hvorfor at udpegningerne er blevet udskudt. Har det noget med den manglende borgerinddragelse, som der er mange, der har følt? Og betyder det så, at der vil komme en yderligere inddragelse, blandt andet for friluftslivet, som vi jo sidder samrådet om her, og hvordan? Og endelig så oplever jeg, at spørgerne til samrådet jo faktisk nærmest ønsker at aflyse naturnationalparkerne, og måske vil miljøministeren give en melding på, hvor realistisk det rent faktisk er. Tak. Og så er det Anne Mathisen. Værsgo. Tak for det, og jeg skal gøre det kort. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, og det er måske miljøministeren, der skal svare på det, hele forsikringsdelen i forhold til de græssende dyr, der nu bliver sat ud. Ligger den, eller det ansvar hos staten, eller kan det, og vil det være for eksempel friluftslivet og idrætsorganisationen, der står med ansvaret, hvis, som hr. Kim Valtin han beskrev, hvis der er nogen, der kommer til skade i forbindelse med, at der nu bliver sat de her græssende dyr ud? Tak for det, Anne. Ja, man kan i hvert fald sige, at det var det, som en af formændene sagde, da de sad herinde, at de ville ikke tage de små børn med ind, fordi de kunne ikke få afklaret, om de ville stå med ansvaret som pædagoger, eller om kommunen eller nogen andre ville. Så det er i hvert fald meget relevant, at vi får det, også i lyset af det, deres foretræde. Så er det Allen Bonsen, der slutter den runde. Jamen, tak for det. En klar melding. Vi ønsker ikke at gå ikke efter at fjerne projekterne med naturnationalparkerne. Vi går efter at få dem, skal vi sige, passende, kraftigt ændret, revideret, så vi får løst alle de problemer, vi har oppe i luften her nu. Og derfor så er min næste henvendelse spørgsmål også til kulturministeren. At kulturministeren siger før i sit seneste svar, at jamen, det var ministerens indtryk, efter hvad ministeren havde læst og hørt og skrevet, at jamen, der var måske nogle små problemer, men alt i alt så det meget godt. Det må jeg sige, det er ikke det, der er billedet. Så vil jeg da opfordre kulturministeren til at få alle de forskellige skrivelser ind for alle de her forskellige friluftsorganisationer med videre, som vi jo også har haft forelagt her i udvalget. Hvis ikke, det må bare ikke være noget til ministerens bord, for så får man altså et helt anden indtryk, og så kan man efter min bedste overbevisning ikke komme til den konklusion, at det er kun lige et par små ting, der skal ændres. Og det er præcis det, der også er hovedbudskabet, og det er præcis også derfor, at vi tager så kraftigt fat i det, som vi rent faktisk gør. Og når man så har forhåbentlig fået det, så er det, at det er fint, at man er en regering og arbejder godt sammen, men bare gentage mit budskab, at de præcis de her aktiviteter, vi snakker om, de ligger under kulturministerens ansvar, og så prøver for at tage et hånd om det, sådan at vi kan få den bedre proces i fuld respekt for miljøministeren, der på en eller anden måde er koordinerende i det her, men sådan at man får taget hånd om og får en reel proces, for jeg er enig i, og det slutter jeg med, det er jo helt rigtigt, at give så stafetten til de lokale organisationer og foreninger. Giv stafetten til alle de friluftsorganisationer. Lad dem revidere de her projekter. Og vil regeringen så sige ok til det?
Det er mit spørgsmål til miljøministeren. Sådan, og det vil så sige, at vi får en runde mere, det bliver den sidste, men det er efter, ministeren har svaret, men der kommer en runde, og så slutter Erling Bonnesen øvrigt også af på det tidspunkt. Værsgo, kulturministeren først. Mange tak. Først, Mona Juul, det kan jeg bekræfte til Anni Matthiesen, det vil jeg overlade til miljøministeren. Og i forhold til Erling Bonnesen, jeg har ikke konkluderet på, at de ting, der kom ind, var småting. Det kan jeg faktisk ikke genkalde, jeg på noget tidspunkt har udtalt mig om, hverken på det her samråd eller i øvrigt. Det, jeg konstaterer, det er, at det er i vores allesammens interesse, at den minister, der sidder og skal finde både placeringerne og de lokale modeller for, hvordan de her naturnationalparker, vi alle sammen ønsker os, finder den rigtige model ude lokalt, at det også er der, de her input kommer ind. Og så har jeg øvrigt også til den tidligere spørger kvitteret for, at vi har så aktive mennesker, der faktisk tager sig tid til på vegne af deres foreningsaktiviteter eller på vegne af deres friluftsliv og byde sig til, sådan at vi i fremtiden kan gøre meget mere for naturen. Det vil jeg godt bakke op om, at det er der brug for, men selvfølgelig med blik for, at der også skal være mulighed for at færdes derude for os alle sammen. Tak. Miljøminister. Tak for det. Først til Mona Juul i forhold til det her omkring aktiviteter i naturnationalparkerne og om der er prioritering. Altså, der er ikke ændret på adgangsreglerne i forhold til naturnationalparkerne. Det vil sige, at alle de aktiviteter, som man kan i dag uden tilladelse, ja, det kan man fortsat gøre. Så er der jo bare stadig behov for, det er jo det, vi har talt om, dialog omkring, hvordan kan man føle sig tryg, hvordan kan vi sikre en god formidling omkring at komme ud i de her områder, hvad kan man møde. Den dialog, synes jeg, stadigvæk er vigtig, selvom man kan sige, der er ikke ændret på adgangsreglerne, og derfor så kan man sådan set fortsætte med de aktiviteter. Dem, der kræver tilladelse i dag, de vil også kræve tilladelse fremadrettet. Men jeg tror bare, der bor mange ting nede under det, som er vigtigt at have en dialog om, og det er også derfor, jeg er glad for, at organisationerne har skrevet ind. Så bliver der spurgt til det her med hvorfor vi har taget os ekstra tid. Vi har jo besluttet, at vi skulle starte op her i december. Det har vi gjort i aftalekredsen. Men jeg synes også, det er vigtigt med alle de mange input, der er kommet, også fra friluftsorganisationerne, at vi får taget os tid til at få kigget ned i dem. Og der bliver spurgt til, jamen, vil det så betyde, at vi vil følge op med yderligere inddragelse? Vi vil jo både kigge på det, der er kommet ind, og så synes jeg, det er helt oplagt, at nogle af de ting, der fylder og går igen, ja, at det skal vi jo så have taget fat i. Og det kan jo sagtens være, at der er behov for netop ekstra møder og andre ting, og det kommer vi jo så til at gøre efter behov. Så bliver der spurgt til det her omkring hvorvidt vi forestiller os, at vi vil aflyse. Det mener jeg ikke vil være det rigtige at gøre. Som sagt, så er det her et historisk løft til Danmarks natur. Og hvis jeg så skal tage Erling Bonnesen her i samme forlængelse, som jo også siger, at Venstre går ikke ind for at afskaffe naturnationalparkerne. Samtidig så kan vi så høre, at det er ikke småting, der skal ændres, så derfor står det jo lidt hen i det uvisse. Og det er også derfor, jeg synes, hvis man gerne vil hjælpe dansk natur på fode, ja, så må man jo også beslutte sig for, om man enten vil lytte til FN's naturpanel, som siger, hvad er det, der skal til? Hvad er det for nogle vigtige værktøjer, vi skal bruge? I øvrigt værktøjer, som vi også bruger på en stor del af arealerne allerede i dag. Eller om man vil lytte til Erling Bonnesens kollega, som sidder lige ved siden af, som siger, at forskerne er helt uenige, og det skal vi slet ikke gøre. Så det er i hvert fald lidt hen i det uvisse, hvad Venstre så vil. Så bliver der spurgt fra Anni Matthiesen og også bakket op af formanden på det her omkring forsikringsdelen. Og vi har ikke ændret i naturbeskyttelsesloven. Det vil sige, de bestemmelser, der gælder omkring færdsel i naturen i dag, de gælder sådan set også fremadrettet. Jeg er også opmærksom på, at der her er noget, som netop friluftsorganisationerne har taget op, og derfor har vi også allerede haft en dialog med Friluftsrådet omkring det spørgsmål. Vi kigger også på netop her formidlingsdelen af det, der blev nævnt det her omkring børnehaverne. Der er jo børnehaver i dag, som allerede med stor glæde går ind, hvor der er dyr, man kan kigge på, som er udsat i de her områder, og det er jo blandt andet nogle af de erfaringer, man så også kan trække ind, og derfor så tror jeg sådan set også, det er meget vigtigt. Tak. Tak for det. Jeg skal lige sige til ministeren, jeg forsøger ikke at bakke op om noget. Jeg gengiver kun, hvad nogen har sagt inde i mit udvalg. Så det er kun der, jeg gør. Jeg forsøger bare at gengive det. Jeg tror også, de sidder med en fornemmelse af, at de synes også, at kulturvalget skal bakke op om dem. Altså om deres aktiviteter. Altså, det er i hvert fald det, de sagde til os. Og det er også i det lys, man skal se, at nogen spørger ind til det. Så det er ikke fordi, at jeg forsøger at bakke nogen op af spørgerne. Men nu er der
lige nøjagtigt Kim Valentin tilbage og Christian Pihl Lorentzen, og så skal Erling Bonnesen runde af. Værsgo, Kim Valentin. Ja, tak. For det første, så tror jeg, at ministeren nok måske skal anerkende, at der er en forskel på at have skoven til Svile, Gribskov, nu bor jeg i Gribskov, så derfor er det selvfølgelig det, der ligger nærmest, som en del af ens hverdag, og man kommer der hver dag, og så at der er en, der kommer på besøg en gang om året, eller en gang på hver tiende år, og siger, nej, der er en indhegning, nu vil vi jo ind og se en elg, eller hvad det nu er. Der er så stor forskel på, om man er det ene sted, eller om man er det andet sted. Og derfor er det lokale interesser, der er super, super vigtige for, at man laver det rigtige projekt. Og det der med sikkerhed er jo et stort problemstilling. Altså, jeg kan ikke se nogen børnehave i Gribskov bare sådan lige gå ind i en indhegning, hvor man ved, der er nogle store dyr, der kommer og vælter. Det var faktisk også det, vi hørte i sidste uge, kommer og vælter nogle børn. Altså, det kan jeg ikke se. Så den opgave, tror jeg gerne, at Gribskov Kommune vil påtage sig. Nu kan jeg ikke tale på hele byrådets vegne, men jeg kan da tale som en, der sidder i byrådet, og i øjeblikket som viceborgmester. Så den opgave kan kommunerne da tage til sig, og det er ikke et spørgsmål om at afskaffe en naturnationalpark. Det er at lave det til et projekt, der er pagt med de lokale. Og så til allersidst, det er jo kontrafaktisk at sige, at paragraf 3 og paragraf 9 ikke skal dispensere, de dispenseringer der ikke skaber det problemstilling, jeg nævnte før. Fordi hvis det ikke skaber de problemstillinger, så kan man bare lade være med at lave paragraf 3 og paragraf 9 om. Godt. Christian Pihl Lorentzen, sko. Ja, tak. Jamen, jeg synes, det er lidt trættende, at miljøministeren hele tiden prøver at beklikke Venstres motiver i denne sag. Venstre vil have bedre biodiversitet. Venstre vil styrke naturen. Og det er også derfor, vi går ind for sådan naturnationalparker. Det, der er problemet, det er indholdet i det koncept, som regeringen lægger frem i samarbejde med et snævert politisk flertal. Det er indholdet. Og der står det da klart, at det er et meget ensidigt koncept, hvor man ikke har tænkt i helheder. Og der kan man jo, ministeren jo med fordel skele til skovloven, for der står netop alle de interesser, der skal tilgodese omkring skoven. Der står de netop oplistet, og det er den balance der, vi synes er gået galt, og derfor er det, vi siger, lad os lige tage en time out, og så gentænke det her. Og det ser vi jo selv frem til at være med i, konstruktivt. Det er det, vi siger, og det er der forholdsvis mange, der holder med os i. Så derfor vil jeg spørge miljøministeren, er det et enten eller? Er vi henvist til at take og leave it, det, som regeringen nu har lagt frem? Eller er ministeren villig til at kigge på, om vi kunne lave nogle både og løsninger, hvor vi tager mere hensyn til de mange andre interesser omkring skovene? Og så til slut, jeg er godt klar over, at regeringen er et kollektiv, der samarbejder om at fremme regeringsmål. Alligevel, så synes jeg nu, at kulturministeren har meget, meget stor tillid til miljøministeren i den her sag, når det gælder fritidsinteresserne. På samme måde kan man sige, at klimaministeren har meget stor tillid til miljøministeren, når han anerkender, at man bare kan øge CO2-udledning, fordi det er jo det, der medfører regeringskoncept. Og boligministeren har også meget stor tillid til miljøministeren, når han går med til, at anvendelsen af dansk produceret tømmer i byggeriet nu trædes under fode. Så, men alt det kommer vi til at tale mere om i et samråd, kommende samråd i januar. Vi får også en forespørgselsdebat, hvor vi glæder os til en fortsat konstruktiv debat. Tak for det, og jeg ved godt, Bonnesen, at det har været nemmere, hvis du kunne runde af selv til sidst, men du er nødt til at gøre det i forbindelse med de her spørgsmål. Værsgo. Det er helt fint. Tak for det. Jamen, og det er velment. En stor tak til de begge ministerer, at vi lige kunne få sat det her samråd ind her nu midt i. Og netop ordet samråd, det er jo, at vi kan være sammen om at prøve at lægge nogle råd. Og vi kan jo sige, synes jo sådan set bare, at vi passer vores arbejde som hårdt arbejdende opposition, kan man jo i hvert fald sige. Vi har i hvert fald brugt noget krudt i den her sag indtil nu, og vi kommer til at bruge endnu mere krudt i den, for netop at prøve at løfte de her spørgsmål, vi nu har prøvet at tage ind på bordet. Og så uden at gentage alle de ting, man refererer til det, så vil jeg gerne spørge begge ministre, om vi kan sige, at vi kan få en slags midtvejsstatus i det her nu. Altså jeg tænker lidt på,
at når der nu kommer en eller anden proces i forhold til, at de forskellige organisationer kan blive hørt, kan vi så få en midtvejsstatus på det her i udvalget. Øvrigt kan jeg også henvise til, at vi jo mødes i salen på et tidspunkt omkring det her. Men netop for, at vi jo prøver netop via et samråd og kommer i mål på det. Vores mål, det er ikke at fjerne naturnationalparkerne, men det er at få dem revideret passende kraftigt, sådan at vi også kan gøre noget godt for naturen og samtidig sikre friluftsaktiviteterne. Men tak for det. Super. Jeg ved ikke, vi skal lade miljøministeren starte, og så kan kulturministeren runde af. Meget gerne. Først til Kim Valentin i forhold til spørgsmål omkring, at der er rigtig mange danskere, som elsker deres lokale natur. Jeg kunne ikke være mere enig. Selvfølgelig gør de det. Og jeg tror også, rigtig mange danskere er med på, at så kommer der også turister og besøger den natur, som de bruger allermest i deres hverdag. Og derfor så har vi jo sådan set også lagt vægt på, at i de lokale projektgrupper, der er det de lokale interessenter, som netop kommer i skoven til hverdag, som er de stemmer, der skal høres i den proces. Det synes jeg selv er vigtigt, og det vil jeg gerne lægge vægt på, at det er præcis derfor, vi har synes, at der var en forskel også mellem det nationale niveau, de nationale arbejdsgrupper der, og de lokale projektgrupper. Så er der spørgsmål omkring det her med sikkerheden, og der tror jeg i hvert fald, at det er vigtigt også, at vi som kollektiv påtager os den opgave og siger, allerede i dag er der græsning på 38.000 hektar ud af Naturstyrelsens 210.000 hektar. Og vi har brug for at skabe tryghed omkring, at man kan komme ind, at man kan opleve de her dyr, at man skal vide, hvordan man opfører sig, når der er dyr, at man lærer de gode erfaringer, som jeg også nævnte, der er allerede børnehaver i dag, som siger, jamen vi går glædeligt derud. Vi har nogle gode erfaringer, dem vil vi gerne dele. Og derfor tror jeg, man skal passe på over for dem, der så er bekymret, og sige, det kan slet ikke lade sig gøre, eller der er grund til at sige, jamen, der kan børnene slet ikke komme ind, når nu vi ved, at det modsat kan lade sig gøre. Så jeg vil meget gerne tage imod også den invitation, som jeg også hørte fra Gribskov Kommune, og man kan sige det her i samrådet, om sådan set at gå ind i den dialog, og være med til at løfte og sige, hvordan formidler vi det her, hvordan sikrer vi, at alle pædagoger har mod på og lyst til os at være ude i naturen sammen med børn, uanset hvor det så er. Om det er nogle af de indhegnede arealer, der allerede er i dag, eller om det er nogle af de nye, det synes jeg er rigtig vigtigt. Så på dyrevelfærd. Jeg vil ikke gå så meget ind i det nu, fordi jeg tænker, apropos det, der også blev sagt fra formanden, vi løber lidt tør for tid, så det tænker vi vender tilbage til. Der er en uenighed der, det tror jeg står klart for alle. Så på det fra Christian Pihl Lorentzen omkring at beklikke, hvad Venstre vil på naturdelen. Det tænker jeg sådan set også, vi har haft en relativt lang debat om. Jeg må bare sige, det som Christian Pihl Lorentzen selv har skrevet, og i første omgang skrev, det var jo, og det citerede jeg også sidste gang, for det første køber ikke påstanden om, at biodiversiteten er i tilbagegang i Danmark. Altså det er jo svært at forstå det på andre måder. Nu har jeg forstået, at man så har lavet et ekstra indlæg, og det er jo sådan set fint til at klargøre det. Men jeg synes ikke, det er rimeligt at sige, at man kan sådan set bare sige, at vi vil også gøre noget ved naturen, men når det så bliver konkret, og vi står og skal stemme ind i Folketingssalen, når vi så skal levere det historiske løft af Danmarks natur, ja, så skal det jo følges op af handling, og det er jo præcis det, som regeringen er optaget af. Og så som det aller sidste til Erling Bonnesen, jeg er også glad for, at vi sammen kunne være i råd her i dag. Det er altid en fornøjelse. Og det her, det er meget vigtigt, og derfor så vil jeg jo også se frem til både samråd det ene sted og forespørgselsdebat osv., og det tager vi selvfølgelig bare, fordi det er vigtigt for os alle sammen, at vi får sikret det løft af dansk natur. Tak. Ja, mange tak. Ganske kort, fordi tiden er brugt. Også bare tak for samrådet herfra. Og en endnu en gang understregning af, at den samlede regering, uanset om det er kulturministeren eller miljøministeren, har blik for vores rige friluftsliv, vores rige foreningsliv, og jo også den helt grundlæggende værdi, at vi færdes i naturen, og dermed også oplever naturen og bliver dannet i naturen. Det skal man også kunne i fremtiden, også med naturnationalparker. Tusind tak. Tak til kulturministeren og miljøministeren. Samrådet er slut. Tak for nu, og ja, glædelig jul og godt nytår.